Et sjældent, men derfor ikke mindre velkommen syn i dansk første divisionsfodbold. Der er 10 minutter til kampen mellem Vejle og UB. Fynske og jyske supporters strømmer til. 7.200 tilskuere på Vejle Stadion. Det er sæsonrekord. Man kender vel stilen, de jyske mesterskabsaspiranters rytmiske kombinationer, ja, måske ikke så rytmiske end da, men ellers i et velsmurt maskineri. OB var ikke uventet afventende i de første 20 minutter af kampen. Der spillede 10 minutter. Det var Tommy Andersen, der var tæt på at bringe hjemmeholdet foran. Og her kommer endnu et Vejle-forsøg. 2 minutter senere. Det er den veloplagte 19-årige Henrik Grav, der får muligheden. Endnu et eksempel på hjemmeholdets formåen. Situationen her opstod efter cirka 18 minutter spil, og den ender med et Sten Tykkelsen-forsøg, men altså alt sammen i en periode, hvor fynboerne spillede afventende. John Sivebæk. Og Sten Tykkelsens hovedstød. Så er der spillet et par 20 minutter, og det havde ikke været ufortjent, om Vejle nu havde været foran. Julian Barnett. Og her bliver der så tryllet inde af den kun 19-årige Henrik Ravn, der fik bonus for sin ulejlighed i den første del af kampen. Lidt heldigt, men flot sluppet fri her, og uden chance for Lars Høgh i OB's mål. OB's største chance kom efter godt 35 minutter spil, som et resultat af betydeligt mere angrebsspil, hvor der i stedet for kontraforsøg med kun Mikkel Rasmussen fremme, ja, der kom andre til, blandt andre Henrik Eikenbrot. Efter 6 minutter spil i anden halvleg så Vejle ikke ud til at have tabt pusten, og her er et godt eksempel på den fodboldforståelse, der ofte kan være mellem John Sivebæk og Sten Tykkelsen, men endnu en gang kun lige ved. Og OB foretager udskiftning. Ud i går nummer 11, Mikkel Rasmussen, indkommer nummer 14, Allan Hansen. Et minut senere besluttede OB's træner, Richard Møller Nielsen, at skifte Mikkel Rasmussen ud med Allan Hansen, og så skal de lægge mærke til, at der går 2 minutter, inden Allan Hansen rører bolden første gang. Og indtil da illustrerer billederne her, hvis til fulde, at det var to meget lige hold, der mødtes. OB har vundet de sidste 5 gange, holdet har spillet på Vejle Stadion. Til gengæld vandt Vejle Boldklub forårskampen i Odense 2-1. Her var det med nummer 13, John Laursen, der fik bolden væk. Begge holds forsvar virkede stort set dirkefrie, når altså lige undtages Henrik Ravns fuldtræffer i første halvleg. Men her altså OB noget i offensiven, Vejle trængt. Her er det med nummer 4, Allan Nielsen, der forsøgte at bryde frem. Med nummer 6 er det Hans Peter Utoft, anfører for OB. Nummer 4 var det Allan Nielsen. Vejret var fremragende til fodbold, stille og næsten lunt. En herlig fodbold eftermiddag i Vejle. Næh, det er klart, efter målet i første halvleg blev fynboerne betydeligt mere aggressive, og det gjorde altså, at spillet blev presset betydeligt mere ned på Vejles halvdel. Se så her. Frispark mod nummer 9, Wilhelm Munk Nielsen. Det var John Laursen, der nedlagde ham. Og så diskuterede fynboerne, hvem der skulle sparke. Se her, rørte med nummer 14, Allan Hansen. Bolden for første gang, og det var en der med fod og hånd.
Sådan. Rent vridspark. Man ved, at den mand er farlig i den slags situationer. Et meget, meget flot mål. Alex Nielsen kan simpelthen ikke nå den. På den anden side lidt uforståeligt, at Vejle ikke kunne dække op. Med under 10 minutter tilbage af kampen, fik OB en chance, der lignede den første til forveksling. Allan Hansen med nummer 14, med nummer 5, Henrik Eichenbrodt, og se så her, det med nummer 9, Wilhelm Munk Nielsen, der er tæt på at overliste Alex Nielsen i anden omgang. Prøv at se det igen. Virkelig godt forsøg her af Henrik Eichenbrodt. Alex Nielsen taber bolden på det hårde, velplacerede skud. Og her kommer så Wilhelm Munk Nielsen styrtende til. Og den chance kunne næsten have fortjent en bedre skæbne. Og så har Alex Nielsen bolden. Sidste forsøg til Vejle. Men her var det Julie Barnett, men 1-1 mellem